Læste skal skiftes for at undgå regn og rust. Og som den anden side er ikke noget fugt i bunden overhovedet. Og det du kan se, hvor skaden er, svarer faktisk til det areal, der er tilbage. Lige akkurat her. Lige efter hjulkassen og ned til bagenden starter skaden. Du kan se det ved de her små huller. Jeg skal se, om den kan zoome ind. Der. Der. Og små begyndende bobler heroppe. Lige der ved vinduet. Går vi ned til midterste køje. Der har vi et par små huller over vinduet. Vi går ned langs det vindue. Hvor her er der et par mikroskopiske. Og i hjørnet over det nederste vindue, og vi følger kanten, hvor der så lige kommer en der. Og ellers ikke noget herhen for enden. Der er en enkelt lille bule. Og her er begyndende små lufthuller. Og her har du den værste skade, eller årsagen til fugtproblemet. Hele det hjørne her har noget fugt, og som jeg har konstateret, så har du der, hvor der slet ikke er fuge. Jeg kravler op på taget engang. Fugen er intakt, den er stadig blød, det vil sige, den er ikke hård og utæt. Der er ikke nogen huller i taget nogen steder. Og ingen skader. Går vi indenfor. Og kom ind af døren til højre, har du voksensengen med skabe foran. Under sengen her har du vandvarmer, havebord, 4 stole, køkkenvask, rummelum. Køleskab. Men vigtigst af alt, ingen fugt oppe langs hjørner i nogle af skabene overhovedet. Hvilket fugttesten også vil vise jer.
Til venstre for døren, når man kommer ind, har du en lille tv-briks, en tv-skænk, en enmandsseng med skabe for oven og aflægningshylde over tv-skænk. Du har køjerne her til højre. Og her kan du se til højre for gummilisten, at den stille og roligt løfter sig i tapetet. Så man får lidt lys på. Sådan der. Og som sagt, ingenting fra taget af. Det er simpelthen fugle langs vinduet. Så går vi til den midterste køje, hvor du kan fornemme lidt her. Jeg prøver at filme det lidt tidligere. Der kan du både se det. Og til sidst bundkøjen. Der er der sådan set ikke noget at se, medmindre at man fører hånden forsigtigt henover. Til sidst har vi badeværelset. Der er heller ingen fugt. Så lidt. Og så for en god undskyld. Alt det bestik, hvad der nogle gange skulle bruges. Gryder, skåle og pot og pander. Og opvaskegrej, poser osv. Der følger ligeledes en mini-ovn med, som ligger hernede. Står der. Og selvfølgelig heller ikke noget fugt langs toplæggen. Og så for en god ordens skyld følger der 2 køkkenskab med til fortelt. Der følger 2 skamler med dertilhørende bordplade og lampe. Campingvognen har både koldt og varmt vand, både i køkken og badeværelse. Og selvfølgelig her, hvor antennen kommer ned igennem loftet, ikke nogen fugt. Udluftning, ingen fugt. Det er simpelthen de 3 vinduer ved køje. Og så selvfølgelig gasovn, varmeovn.